Den 30. oktober 2021 er det Knæk Cancer Aften, og også i Fredericia bliver der arrangeret et show. Vi er ude at hente en masse vin til et stort kvindearrangement, vi er ved at lave den 30. oktober i samarbejde med Audi Fredericia. Og der har de været så søde herude og bidrage med en masse god rosévin til vores aften. Det ligger helt naturligt for vinbunden at donere til det gode formål. Jeg har selv en kone, og jeg har to døtre, og da de ringede til mig, synes jeg jo ligesom, det var meget oplagt, at jeg fandt en roset i passende farve, selvfølgelig frem til lejligheden. Så det ligger selvfølgelig også mig nært, og jeg kender også nogen, der har haft brystkræft meget tæt på livet, så derfor var det en meget naturlig sag for mig at støtte. Så vi havde jo slet ikke forestillet os, at det ville blive så stort. Byens butikker har været fuldstændig fantastiske, både restauranter og butikker, og det er med gavekort, og det er gaver, og vi har rigtig mange gaver. Vi har fået doneret og frugt og mad og vin herudefra og jamen det hele, ja, så vi ja, pynt ballonger. Og at de to kvinder nu er med til at arrangere Knæk Cancer, er der en god grund til. Rikke fik nemlig selv konstateret brystkræft sidste år. Og er nu over min behandling, og i hvert fald den første del af behandlingen, og er nu i noget efterbehandling. Og da jeg havde brystkræft, der var Mia en stor støtte for både mig og min familie. Og derfor kom ideen, da jeg fik lidt mere overskud, og jeg tænkte, vi skal gøre noget for andre. Hvad kan vi gøre? Jamen, vi kan holde en stor fest, og så kan vi sørge for, at alle pengene går til noget godt. Og planen for aftens arrangement er klar. Vi starter med at komme ud til Audi Fredericia, hvor vi har åbnet dørene og bruger de her lækre faciliteter, der er derude. Kommer ind og bliver en del af en skøn kvindeaften. Lyserøde balloner og stemning, god stemning, lækker vin, selvfølgelig rosé, starter vi med. Og så går vi ellers ind i vores lokale, og så skal vi, får vi besøg af Line Braun Danielsen, der kommer, hun er ambassadør for Støt Brysterne. Hun kommer og fortæller lidt. Derefter så skal hun have hendes søn med, som skal spille nogle numre for os. Så kommer Rikke ind på hendes historie, hendes blog. Ikke? Du har fortalt omverdenen omkring din sygdom via en blog. Mm-hmm. Vi har gaver, der skal udlodes iblandt alle de her deltagere. Vi får mad fra Pjæsted Forsamlingshus, har doneret mad og kommer og serverer for os. Så har vi billeder af brystkræftramte. Der har sendt billeder til os. Vi har videohilsner. Og så kommer Frank Clifford og spiller for os til sidst. Han slutter af, og han giver den fuldstændig gas. Lyserød gas.
Ja, det er jo en vigtig sted at støtte, kan man sige. Ja. Hvordan har du støttet din veninde i den her svære stund? Jamen, det startede jo, at jeg fik en sms en morgen. Nej, sen aften var det. Om, at Rikke desværre havde fået en knude i brystet. Og skulle til videre undersøgelser. Og der startede den, og vi skrev meget sammen. Egentlig både nat og dag, fordi jeg der var ingen af os, der helt kunne sove i den her svære stund. Svaret kom, og Rikke skulle i gang med, du skulle opereres til at starte med. Mm. Og jeg møder ind hjemme hos Rikke og siger, nu sætter vi os ned, og jeg går ikke herfra, før at vi har fundet ud af, hvad jeg kan gøre for dig og din familie. Ja, Rikke, det er jo noget slag at få at vide, at du har brystkræft. Hvordan, hvordan takler du det? Som resten af byen har stillet op hos arrangementet, ligger det også lidt i Vingård. Man må jo Så det blev rent praktisk for mig, jeg skulle, og det har jeg styr på. Jeg skulle syge med fra arbejde, og jeg skulle have styr på... Der skete så mange ting. Altså, og fra jeg fik det konstateret, så inden for en uge, så var jeg opereret og havde fået en plan for min kemoterapi og strålebehandling. Så jeg nåede ikke rigtigt at tænke og reagere. Jeg havde egentlig bare travlt med at fortælle andre at tage det roligt. Nej, det kan jeg ikke lige prøve. Er I overrasket over, at det her det er noget, folk de virkelig bakker op om? Ja, at så mange vil bakke op. Altså, fordi vi bare er Rikke og Mia, der har lavet det her projekt. Men ja, det vil de gerne. Mm. Ja. Bagefter, ude af Audi, hvad sker der så, hvis man har lyst til at komme videre? Så har vi lavet en aftale med AHA, som er det nye spillested nede i Fredericia, hvor vi kan få de første 100 tilmeldte med. Ned og danse og hygge og fortsætte og have det sjovt. Vi skal også videre. Ja. Ja. Hvis man nu er med til det her fede arrangement den 30. oktober, hvordan, hvordan melder man sig til? Så skriver man en sms til mig på 42 15 8705 med sit navn og hvor mange man gerne vil have med, og så mobilepærer man også til det nummer. 300 kroner per person. Mm. Da du som veninde fik at vide, at Rikke havde fået konstateret brystkræft, hvad var der for nogle tanker, der gik igennem dit hoved? Jamen, jeg tænkte rigtig meget på, hvordan jeg kunne støtte Rikke, og hvordan jeg kunne støtte hendes familie. Og jeg vidste også, at Rikke ville aldrig selv bede om min hjælp. Så jeg tog over til hende og sagde til hende, nu sætter vi os ned og hygger. Det var en dejlig sommerdag. Og vi drak et glas rosé. Og så spurgte jeg Rikke, hvad kan jeg gøre for dig? Og jeg går ikke før, du har fortalt mig noget konkret, jeg kan gøre. Og hun startede med at sige, hvis du kan komme med noget udskåret frugt, når det er, jeg har fået min kemo, så vil jeg være glad. Så det startede med, det tror jeg gjorde 2 gange. Og du havde ikke overskud til mig. Eller... og det, sådan er det, men jeg skulle byde ind med noget. Da jeg så, kommer af kemoterapi, så sker der jo det, som der gør, når man har kemoterapi, hvis der har fået kemo. Og mange de forbinder en vold sygdom med, så taber du sikkert en masse kilo. Det gjorde jeg ikke. Jeg tog 10 kilo på, og det sker faktisk tit i et kemoforløb. Så jeg var virkelig så ufeminin, som man kunne være, synes jeg, når jeg kiggede mig i spejlet. Og så vidste jeg, at Rikke, hun kunne slappe af. Jeg var slet ikke mig. Og en ting er, at man er syg og føler sig syg, men at man samtidig, når man kigger sig i spejlet, ser helt anderledes ud. Det gør bare så meget ved ens kvindelighed og selvbillede.
Og derfor så lavede jeg også en blog, der hedder Feminine Sår, fordi det var egentlig det, det handlede om for mig, de der feminine sår, eller ikke det, det handlede om, det handlede om meget andet og meget dybere, men det var en stor ting, og det er måske underligt, når man står i sådan en krise, at man går op i det. Men det er nok, fordi man bare prøver at holde fast i det sidste kontrol og det sidste tryghed, man kender af sig selv, fordi man mister så meget andet. Hvis du ikke havde haft din gode veninde, hvis... Lad os komme ind på, hvis du ikke havde... Hvad du hed? Mia. Mia ved din side til at støtte dig i den her svære tid. Hvor havde du så været henne i dag? Jamen, jeg havde formentlig stadigvæk kommet over min brystkræft og været kræftfri. Men det gjorde bare forløbet meget nemmere for os. Både for mig, men også for min familie. Fordi det var ikke, når Mia kom med mad, så var der tit til flere dages mad til vores familie. Så det var bare en kæmpe hjælp i hverdagen. Med de ting, man ikke selv orker. Og det betød også noget, der er også noget symbolværdi for mine børn, at det her, det er en barndomsveninde, som går ind og træder til, når vi har brug for det. Ja. Så det har virkelig været stort. Yes. Ja. Ja, altså det her for brystkræft, det er jo bestemt, synes jeg, ikke noget tabu overhovedet. Tværtimod, så vil jeg sige, hvis du skal have kræft og er kvinde, og du får brystkræft, så er det nok den kræftform, hvor der er mest fokus på som kvinde. Der er lyserød lørdag. Altså, du ser jo ikke en dag for tarmkræft, for eksempel, vel? Altså, ej, undskyld. Jeg må lige sige. Der er meget fokus, kan man sige, på brystkræft, og der bliver givet rigtig mange penge til forskning. Det er jo klart, når der er så meget fokus. Ja. Men det er så også den kræftform, tror jeg, som flest kvinder de får. Så der er også en grund til det. Men det skal så også nævnes, mænd kan jo også godt få brystkræft. Mm. De bliver måske ikke hørt så meget i det her. Og det, vores aften sætter heller ikke fokus på mændene. Og det valg, vil vi faktisk gerne, ikke? Ja. Ja. Men vi har valgt, altså det startede ud med, at det skulle være en kvindeaften og kvindehygge. Så derfor så er vores aften blevet kun til kvinder. Og også en fejring af livet. Ja. Lige netop. Og det er første gang, I holder sådan et arrangement. Ja, det er ja. Det. Ja. Er I spændte? Er I forventningsfulde? Fuldstændig, ja. Glæder altså, os. Helt vildt. Altså, jeg er den type i folkeskolen, hvis jeg skulle holde foredrag eller fremlæg, så blev jeg rød i hovedet. Og nu skal jeg stå og holde tale for 160 kvinder, så jeg er virkelig spændt. Ja. Altså, det... Ja. Ja. Jamen sidder du derude og overvejer at komme med, så meld dig til. Altså om du er alene, eller om du er med din mor, eller søster, eller veninde, eller kollega, meld dig til. Og kommer du selv, så er vi der, og, ja, og følges med dig, og hygger sammen med dig. Så alle er velkommen. Så det bliver en fest. Det gør det. Det lover vi.